Hej med jer, mit navn er Sofie, og nu skal vi lære den lette version af dansen til tællertiden. Så vi starter med, at vi går et skridt til venstre og samler benene en gang, og så går vi tilbage igen til højre. Og det vores arme de gør imens, det er, at vi bokser. Så vi starter med at bokse i et kryds, og så bokser vi lige ned. Så når vi går til venstre, så gør vi det samtidig, så vi bokser kryds, ned, kryds, ned, kryds, ned, kryds, ned. Og det gør vi 4 gange til hver side. Når vi har gjort det et par gange, og sangen den går i gang, hvor de synger, så starter vi med, at vi går et skridt til venstre igen, og vores arme de kører rundt sådan her i ring, fordi han snakker om at tænke på noget. Så vi går til venstre, og så krydser vores højre ben frem, og så går vi tilbage ud, hvor vi kommer fra, og frem med venstre. Og det gør vi igen, frem og igen, frem. Når vi gør det, så kører vi rundt, så overkroppen kører i en ring, og vi går hele vejen ud i B, kommer godt langt ned og kommer op, og gør det igen til den anden side. Derefter så går vi igen ud. Benene de gør det samme, som vi gjorde før, men vores arme de kører nu i stedet for op, ned, og igen, og igen. Og så kører vi igen rundt i ring, hele vejen ned, og op, og ned, og op. Det gør vi så hele det her stykke en gang til, så vi starter her. Venstre frem, højre frem, frem, og rundt i ring, og op og rundt i ring. Og de andre arme, og frem, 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 frem og rundt i ring, og op og rundt i ring. Perfekt. Så det var hele verset. Så lad os lige prøve det en gang med musik til. Kan du huske, da vi ikke havde nogen planer? Vi cyklede til Solrød Strand og spiste rå tomater. Ud at løbe et maraton uden nogen træner. Måske det var lidt dumt. Ja, det var måske lidt dumt. Og kan du huske, da vi åbnede vores skolebord? Der kunne vi sælge alt fra kiwi til gulerod. Du stod for sunde snacks, fyldt med energi. Lige noget, jeg kan lide. Det var seriøst så hyggeligt. Skal vi mon prøve? Perfekt. Det var første vers. Vi går videre en gang. Så når vi har været rundt hele vejen, og vi er kommet op igen, så starter vi med at gå frem på højre ben, og vi tager højre arm og tager den opad her. Så samtidig så går vi ligesom frem. Og det gør vi ligesom langsomt, så vi sørger for at række hele vejen frem. Og bagefter går vi frem med venstre, og så går vi 4 skridt tilbage. Så vi starter med højre, og så graver armene sådan her imens. Så imens vi graver, så tager vi tilbage på højre, og venstre, og højre, og venstre. Og så går vi frem på højre ben igen. Så højre arm frem, og tilbage, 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 tilbage igen, frem, og tilbage, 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 og frem, og tilbage, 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 tilbage. Så kommer omkvædet, og når vi starter med et trin, som I godt kender, det er det boksetrin, vi lavede i starten engang. Så vi starter med at gå til højre, så ser vi boks, ned, boks, ned. Og så hopper vi 4 gange. Vi starter med at tage højre arm op, og bokser, og bokser, og bokser, og bokser. Og imens vi gør det, så hopper vi, så vi hopper højt, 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 højt. Så går vi igen til højre, så vi siger boks, ned, og hop, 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 og boks, ned, og hop, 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 og boks, ned, og hop, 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 hop. Så starter vi ligesom med at gå ud igen på højre, og så skubber vi, og skub, og skub, og skub. Så vi skubber 4 gange til hver side, og jeg tager ligesom lidt ud på højre ben hver gang. Og bagefter så gør vi det til venstre, og skub, skub, og skub, og skub, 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 og skub, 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 skub. Så hvis vi lige prøver det hele nye, vi har lært lidt hurtigere, så starter vi med at gå frem, og tilbage, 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 frem på højre, og venstre, og tilbage, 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 igen, frem, og tilbage, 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 og frem, tilbage. Og vi bokser til højre. Vi siger kryds, ned, og hop, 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 kryds, ned,
ned og hop, hop, hop igen. Kryds, ned, kryds, ned og hop, hop, hop igen. Kryds, ned og hop. Og vi skubber op til højre. Op, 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 ned, op, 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 ned, op, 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 ned og op, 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 ned. Lad os prøve det en gang med musik. Det var seriøst så hyggeligt. Skal vi mon prøve at spole tiden tilbage til da vi var mindre? Det kunne være sjovt at se tilbage. Vi havde det sjovt, når vi bare fyldte den af. Tænker vi ikke kunne se det selv. Det føles som om tiden stopper, når vi har det sjovt. Når vi danser hopper, gør nok, er det som om at vi en lille smule lykkelig. Fordi tiden stopper, når man har det sjovt. Og nu kommer der nogle nye trin, som vi ikke har lavet før. Så han starter med at synge noget med, at vi hopper, og så får vi lov til at hoppe en masse mere. Så vores arme gør sådan her, imens vi hopper, så vi synger ligesom hop, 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 hop. Så vi ligesom får alle med til at hoppe. Og imens vi gør det, så hopper vi jo sjovt nok også. Så vi siger hop, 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 hop. Så graver vi hele vejen ned, så vi kommer godt ned i benene, og vores arme de graver, imens vi siger over, hop, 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 hop. Efter det synger han klap. Vi går lige ned en gang før, og så klapper vi hele vejen op, og klapper langsomt længere og længere, længere nedad, for hver gang vi klapper. Og igen. Klap, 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 klap. Og efter klappet, så synger han løb. Og der er så ligesom for at løbe helt vildt meget. Og hvis man har plads til det, så må man gerne bare spurte rundt, hvorend man kan spurte hen. Så vi løber helt vildt meget, og så ned igen. Og vi løber helt vildt meget. Og efter at have løbet, så synger han dans. Så danser vi ligesom bare igen, hvis man har plads, må man gerne bare danse rundt. Og hvis man har lidt mindre plads, så kan man bare danse lidt på stedet. Man kan jo bare bruge nogle af de trin, som vi har lært, hvis man har brug for det. Så vi danser en masse, og dans, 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 dans. Så en gang til, så starter vi med at hoppe, så vi siger hop, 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 hop. Og igen, hop, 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 hop. Og klapper, klap, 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 klap. Og ned, klap, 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 klap. Og vi løber, løb, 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 løb. Og løb, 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 løb. Og dans, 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 dans. Igen. Dans, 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 dans. Så det var alle trinene til dansen. Så lad os lige prøve det nye her engang med musik til. Så nu når vi har lært hele dansen og prøvet det lidt med musik, så lad os prøve at sætte det hele sammen og danse det med musikken til. Kan du huske, da vi ikke havde nogen planer? Vi cyklede til Solrød Strand og spiste rå tomater. Ud at løbe et maraton, uden nogen træner. Måske det var lidt dumt. Ja, det var måske lidt dumt. Og kan du huske, da vi åbnede vores skolebord? Der kunne vi sælge alt fra kiwi til gulerod. Du stod for sunde snacks, fyldt med energi. Lige noget jeg kan lide. Det var seriøst så hyggeligt. Skal vi mon prøve at spole tiden tilbage til da vi var mindre? Det kunne
så sjovt at se tilbage. Vi havde det sjovt, når vi bare fyldte den af. Tænker vi ikke kunne se det selv. Det føles som